Jeg lagger. Og så har jeg bare blue, når det kommer. Jeg står bare og moonwalker med mit second tower lige nu. 100. Jeg jungler stadig for at få min Pharaoh klar, så vel som muligt. Yep. Nu er det slow motion moonwalk. Og jeg har lock screen. Jo, jeg har lock screen på. Nu er det sådan. Jeg ved ikke hvor jeg er henne. Tager jeg damage nu? Ja, du har fuld HP. Hvor er jeg henne? Jeg er midt af tower nu, kan jeg se. tower. Ja. Bare first? Jeg er sådan Nej, nej. nede i midten. Nice Graverino. Hvor lægger du så grumt? Ja, jeg har 38 ping. Prøv lige igen. 38? Ja. Det er like mig. Nej, det ved jeg godt. 2 ting.